Hvad jeg sagt, så ser jeg også Thomas som en lille favorit, men vi ved jo, at den store bjørn, Baloo, er en fighter, så ham ved man aldrig lige, hvor man har. Så det bliver spændende at se. Så kan vi godt slette den første her. Thomas. Thomas, han brændte udlægget. Nogen vil jo sige, at udlægget, det er... Det er faktisk en høj risikoball, som mange måske har lidt svært ved, selvom jeg siger, at de kan ligge ens hver eneste gang. Men ja, det er... Men nogle mester det bedre end andre. Det må man sige. Men udlægget, det kan være svært i keglebillard. Vi har set det mange gange. Jeg lå ikke lige mærke til, var det Thomas selv, der valgte at lægge ud, eller... I hvert fald så var det ikke den bedste taktik, når han gik til udlægget. Okay. Man kan sige, at de fleste plejer at give udlægget væk, så... Ja, ja. Jeg kender vist anden herre, der også gør. Ja, det gør jeg også. Men Ole er kommet stille og roligt i gang. Er i gang med at bygge spillet lidt op. Er ikke kommet helt ind i sin zone. Fint træksted. Det er en spilbar valg bagefter. Men man vil også se i den her kamp her, at Oles spillestil også skiller sig lidt ud fra Thomas' stil. Ja, det er lidt mere ud på både flagrene. Men han producerer. Det er det, han er rigtig god til. Plus han er jo en fighter, der kæmper og kæmper hele tiden. Det er en god egenskab at have. Det var vist godt nok, den kom første gang. Ole er åbenbart kommet så højt op i alderen. Han begyndte at spille med briller. Begyndte han på i sidste weekend, sagde han. Han har ellers aldrig haft brillerne på, når han spillede kamp. Men nu ser det ud, som om han er kom lidt ind mod midten, hvor positionerne giver mange point, hvis man får det positioneret rigtigt. Det fik jeg så sagt for tidligt, for det gik det hurtigt med at få den ene lagt ud af feltet. Men, hurtigt ind, hurtigt ud. Yes. Man, det kender vi.
Her vil vi nok se en klassisk medløbskvart til stilling. Den er brændt. Nej. Prøv at se, hvor tæt den er. Så skal du lave 800, Thomas, hvis du skal slå den danske rekord. Det er det, der kræver. Kan vi få nogle facts fra dit kamp, han har spillet tidligere i turneringen? Jamen altså, Thomas... Du plejer at være god til det der med... Jamen, Thomas har jo spillet rigtig godt i puljen, bortset fra den første kamp mod mig selv. Men i to andre, der lukkede han jo i 3 og 5 indgang. Og så i kvarten i 1. Og 3 i semifinalen, det giver 239 inden finalekampen totalt. Og for at slå den danske rekord, så skal han lukke 2. Så vil han få 259 totalt. Og den danske rekord er 252. Så det kan blive marginalt bedre. Men vi må se, hvad der sker. Hvem er den for svarende rekordholder på den post? Ja, det er mig selv, sagde hunden. Er det dig, Hansen? Yes. Så du må da være ekstra spændt på, hvad der kommer til at ske lige nu her. Jamen, der er ikke så meget at... Nej, den skal nok give. Jeg sad lige i vinklen, så... Nu vil man også se Thomas her gå sådan forholdsvis frisk til den. Han er en type, der, når han får flow til spil, så spiller han relativt hurtigt. Men det kræver vi lige, at vi får alle tre kugler ind omkring feltet. Kommer lige om lidt. Tror jeg, han tænker tværvand. Han er i hvert fald over at kigge på den. Hvis han tager tværbanden, så vil man nok se, at den vil gå over tre bander. Ja. Det vil han ikke. Men spændende at se, hvem der trækker stikket i sidste ende. Det må være lidt specielt at stå og spille mod en holdkammerat i en DM-final. Ja, de har tidligere gjort det i 2013 jo. Da det var i Kolding. Og der har rendt Ole med titlen. Det var sidst, han var i finalen. Og så må vi sige, at... Thomas har jo været en del finaler. 7, 8, 9 og 10. 4 år i streg. Og plus i 2015. Der var han også i finalen. Så det er ikke fordi han ikke har stået i finalen. Men han har så mødt nogen, der har været skarpere i den afgørende kamp. Men helt sikkert en herre, der er langt frem, hver gang han er med. Så får vi ingen herre dansk rekord. Men
Så min danske rekord, den er hermed overlevet. Nu kan man ånde lettet op. Ja. Der var du heldig igen. Ja. Sådan er det. Det er jo sjovt at have prøvet at have en recording. En af mange, som man siger. Og dermed men, blev du jo Thomas, så... Thomas har jo tidligere stået med den danske rekord for et samlet DM. Jeg mener, han slog den i 2007, da han vandt i Valsø. Ja. Men han havde på 228,57 i total. Lige nok det. Så har man gjort det godt. Det må man sige. Det har de to herrer også, som står i finalen. De må have gjort noget rigtigt. Typisk finalestart. Og så specielt to klubkammerater. Der er stor respekt. Har det godt sat der. Godt spillet, Ole. Det er virkelig sådan et stød, der kan booste en. Når man sidder en tværball ned fra den position. Men spændende bliver det at se, om Ole nu har tænkt sig at stikke af nu, med en god position point. Det kender jeg ham for godt til, at det kunne han godt finde på. Den fik ikke helt den rigtige position. Han er lidt bange for hullet, ikke? Så han vælger at tage den sikre model. Jeg tror heller ikke, det var meningen, at den lige skulle have været i hullet på det foregående sted. Det tror jeg ikke var hans plan. Ja, det virker som om Ole er ved at finde rytmen. Stille og roligt rødt. Med fuld kontrol. Til en ny rødball måske. Eller vælger han bare at spille direktøren. Træk den røde lidt tilbage. Det gjorde han. Det er det gode ved, når de ligger inde ved kejlerne, det er, at det rent faktisk er. Der er mange måder at spille dem på. Nogle de vil gerne have vid til at arbejde lidt mere. Andre de triller lidt mere ind med pindene. Men det kan være lige effektivt. Det er nok mere sådan, hvad temperament man har som spiller. Det er jo det. Og vi har jo også et rutineret dommerpar i finalen. Det er jo heller ikke deres første finale. Niels Øland og Claus Beyer fra Kolding. Da jeg kendte det noget i finalen, så kunne de godt få lov at dømme finalen. Så der ikke er noget upartisk i forhold til en klubkammerat. Men det ser ud som om Ole, han er godt på vej mod de første 100 point
i serien i hvert fald. Totalt må han jo have 164. Kom den ikke for. Det var lige ved. Thomas må sætte sig ned igen. Men han virker til at være klar, Thomas. Han har det handsken på, så han plejer at tage den af, når han ikke spiller. Det er jo det. Den skal holdes varm. Thomas er normalt ikke typen, der spiller med handsken, men han siger, at han har haft lidt problemer med at vide, om man skulle spille med handsken eller ikke spille med handsken. Men som udgangspunkt, der nægter han at spille med handsken. Men det kan også være varmen, at der er skyld i, at... et lille baluhop. Jeg snakkede med Thomas her den anden dag, hvor han netop snakkede om, at han havde haft sin kø til service. Asbesten, den havde fået en ny gang lak, og han var ikke helt imponeret af det stykke arbejde, der blev lavet. Men nej, okay. Så jeg tror, det måske lidt det, der gør, at han har valgt at spille med handsken. Det kan også være årsagen. I hvert fald kan Ole jo lægge magtspres på Thomas nu ved at lave en stor serie. Det kan jo også være, han kan finde på at lave de 720. De sidste to år, der er der blevet lukket med store serier på 700 ring. Men nu er det en ny kamp, og ingen ved, hvordan det vil være, at det spiller, før det er slut. Og hvordan det har lyttet. Ej, hvad så det er. Du må igen i hvert fald, Ole. Lidt svær position, han har lagt sig i der. Og har tabt lidt den ene ballen ned i hjørnet, så han skal prøve at se, om han kan få den med igen. En eventuel mulighed kunne være at få dem samlet, og så arbejde sig videre ud fra det. Puha, nu er han kommet lidt ud. Kan vi lige snitte den? Ja, det er blevet kontra. Nej. Så skifter vi spiller nu. To indgange er spillet, som de kan se hjemme på stuerne på den lille scoreport, der står nede i højre hjørne. 74 mod 224. En lidt nervøs start, men det er nok to herrer, der har kæmpe respekt for hinanden. Som klub så må de jo være glade for, at de render med guldet. Jeg tror... Klubbens formand er ligeglad med, om det er Thomas, der vinder, eller det er Ole, der vinder. Jeg synes, Thomas har fortjent at vinde, men
Men Ole har da bestemt også fortjent at rende med guldet. Rigtig godt spillet af Thomas her. For udviklet den hvide bal. Selvfølgelig kan jeg godt forstå, hvad du mener, det der med, at du siger, at Thomas har fortjent at vinde, men nu er det jo nye kampe, og alle er i spil, og Ole har jo spillet sig til den her finale. Ja. Så fortjent er det jo også, at han står der. Han har bare haft en lidt anden vej end Thomas. Nydeligt. Et trillested. Og en ny direktør til følge. Er det nu, vi skal se Thomas lave en stor serie? Han har lavet 800 tidligere i turneringen, så... Jeg kunne godt forestille mig, at han gik ind og lavede mange nu. Det tror jeg også. Det er jo det, der er en af Thomas' styrker. Lige pludselig, så finder han de store serier. Men bestemt to herrer, som har været med til at dominere scenerne i dansk billard igennem årene. Det må man sige. De var jo også en del af den her fantastiske holdfinale i sidste weekend, hvor de var meget tæt på en guldmedalje. Men der var et par herrer fra Odense, der ville det anderledes. Og derfor endte Odense med at nappe holdguldet for næsen af Vejby. Men de tog sig revanche i den her weekend. Det må man sige ja til. Det er mange år siden, at Odense ikke har haft en mand i semifinalen. Vi skal faktisk helt tilbage til 2004 for at finde det sidste DM, hvor Bristol ikke havde en mand i semifinalen. Ja, men vi må komme igen næste år. Og det gør vi nok også. Jeg tror ikke, vi kan levere, Johnny. Ej, det... Men det er jo noget, man spiller sig til. Der er jo ikke noget, der er givet på forhånd. Det er noget, man kvalificerer sig til. Og... Jeg synes her, at i senere år, jeg synes, at toppen af dansk billard er blevet højnet. Den er blevet højnet. Det må man sige. Jeg synes det er en god udvikling, det har taget. At det er ikke bare noget, man får forærende til det her med, at der skal virkelig klemmes ballerne sammen, hvis man skal rende med guld. Og her der så vi lige et billede af publikum. Der er pænt besøgt her i Jørgen Billardklub.
selvom vejret er fantastisk, og det ser man jo, har man set rigtig mange år, at når vi når til DM-tid, så bliver det bare fantastisk vejr udenfor. Her vil vi se en kvart, hvor han trækker rød tilbage. Godt spillet, Thomas. Lidelig udført. Lidt for hård efter min smag, men han kan arbejde videre. Ja, vil han jo nok snit den hvide mod keglen og trille rød på tværs. Nej, skal så bare Johnny, ikke hvad sker der der? Han lever med den, som vi siger. Prøv at se Oles ansigt. Ja. Nej, han får den kigget næsten op. Ja. Det er et spørgsmål om han... Nej, er den vinklet i hjørnet måske? Kan den nå at... Ligger han så tæt på hjørnet, han ikke kan spille den måske? Nej. Han skal da skynde sig at støde den, inden den falder i. Ja, så skulle den have været genplaceret. Findes der en regel om, hvor længe den må ligge eller ikke ligge? Jamen, det gør der. Ja, det er ligesom, hvis man tager noget mad på gulvet. Det er det med 5-sekunders reglen. Ja. Men han kom ud af den. Og kan fortsætte serien. Thomas har nu lige rundet 200 point. Samlet til en. I hans tredje indgang, og er stadigvæk på. Det plejer at være nu omkring, på det her tidspunkt, han plejer at være færdig. Ja. I forhold til, hvordan turneringen har været spillet indtil videre. Man kan godt have en dårlig kamp i en turnering, og så stadigvæk vinde hele skidtet. Tønd rundt der. Med kvart til position. Er den hård nok, Danny? Nej. Jo. Nej. Men jeg tror, han lever med positionen. Her vil han trille den stille og roligt. Her vil han måske vælge tværballen, eller spiller han direktør. Nydeligt. Nydeligt udført. Helt efter hans plan er jeg ganske sikker på. Det er jeg også sikker på. Ja, det var det, han ville. Jeg tror, de får en god tur hjem til Sjælland. De to gutter fra Vejby. Det er altid sjovere, når man vinder guld end sølv. Sølv, det vinder man som regel aldrig. Man taber guldet. Så de får en
helt sikkert en god tur hjem. Eller den ene bedre end den anden. Og så er der nogen, der må tage hjem uden medaljer, selvfølgelig. Fordi der er ikke medaljer til alle 16. Jo. Det er kun til 1 og 2 og de 2 3'ere. Så spændende bliver det. Hvem der så skal have 2 medaljer, og den anden må nøjes med 1. Da man jo får en medalje for Dansk Idrætsforbund plus DTU's guldmedalje. Fordi det er et dansk mesterskab i eliterækken. Men spillets niveau afspejler ikke altid, hvad kan man sige, succesen. Vi har da set en vis Peter Ring. Ja, han har... Der er altså hele vejen til semifinalen. Han har overrasket alt og alle. Thomas har nu rundet 200 i serien. Men det viser bare, at man skal vinde de rigtige kampe. Så kan man nå langt. Det var måske ikke det bedste sted, han fik lagt den hvide. Men vi må se, hvad han finder på nu. Jeg bliver tænkt. Det havde været lidt nemmere, hvis den lige havde ligget 5 cm højere op, så han kunne have brugt den som en underhånd tværball. Ja. Efterfølgende. Men så der må arbejdes og tænkes lidt, hvordan han kan få begge de hvide med i spil igen. Det er jo sårbart at kun have en hvide at spille på ad gangen, men... Så må man arbejde med den ene gode, man har, til man kan få en position, så man kan få hentet den anden hvide med ind i spillet igen. Ej. Den voksede ikke nok, Thomas. Men så må Ole jo løse den. Den du har lagt over ved midterhullet. Umiddelbart synes jeg også, det var en højrisikoball, han valgte, fordi den lå ikke sådan lige umiddelbart til det. Fordi hvis han var kommet tykker på for at få score, så havde Røde også nok taget en gejl. Så lidt skidt valg her, ja, Thomas. Men
det kostede ikke rigtig Thomas noget, at han brændte, fordi Ole var også hurtigt væk igen, så ny chance til Thomas. Ja, der vil vi nok se ham spille en rød ball. Prøver at spille lidt frisk for at udvikle den anden viden, men det lykkes ikke rigtigt for ham at få den tilbage, så... Men retten til fortsættelse er i hus. Stærk sat, det er Thomas. Nogle gange skal der bare et godt stød til, så har man styr på alle tre kugler igen. Men lige nu der virker det lidt nervøst, det hele. Altså, spillet det flyder ikke ligesom som vi kender dem. Og positioner de ligger også lidt anderledes end de plejer. Men det er jo klart, det er jo en DM-final, og der er meget på spil. Så... Det er meget naturligt, hvis man er lidt spændt og nervøs. Nej, nej. Bliver den ikke for kort, den der, Johnny? Og dermed skal vi have Ole tilbage på bordet. Man kunne også se på Thomas' reaktion, at han var godt klar over, at den så kort ud. Og det er desværre noget, man ser, når vi spiller på nye klæder. At spidserne godt kan drille lidt. Vigtigt, at han lige får banden med der, så han kan spille den stille og roligt nu. Medmindre han går over i banden. Det andre vil måske løse det ved at bare trille til en pind og spille videre derfra. Men han har nok tænkt, det var nemmere at styre den. Den er ikke opdateret. Nå, Ole, er det nu, at du står til med din serie? Men nu må Bjørn godt vågne lidt op. Det
ikke mange kampe i sæsonen, hvor Ole ikke har lavet en serie på, minimum 400. Men det er jo ligegyldigt, hvis man når 800 før den anden. Det er det, der tæller i sidste ende. Snittet, det er lige, det er jo bare pynt, Hansen. Det er lige den klassisk Johnny Hansen. Hvad så, Ole? Det er ikke mange steder siden, der havde du to direktører, nu har han ingen. Er en rodet affære, må man sige. Den er brændt. Så er der en god chance, Thomas, for at gå ind og, gøre det slemme ved, Ole. Med dig, Hansen, fornemmer du en vis nervøsitet i kampen? Fordi ja, det er meget tydeligt. De har ikke rigtig fundet rytmen og, tempoet, som vi normalvis ser. Lidt kendetegnet ved dem begge to i finalen og så videre, men men stadig Thomas. Den kommer i hvert fald. Godt billede der, Thomas. Men man vil se Thomas have smidt nævner, hvis han begynder at, snakke lidt, sådan, mens han går og spiller. Det kan han godt lide. Det ser vi hver gang han spiller. Eller hører. Jeg kan ikke se det. Og i sidste weekend var der jo så hold-DM, og, næste weekend, der bliver det jo så afgjort, hvem der får lov at blive i elitdivisionen, og hvem der må en tur ned i, første division. Nedrykningsspillet skal jo spilles i Gilleleje, og står så mellem Gilleleje og Søborg, Anhold og Vordingborg og Næstved. Og det bliver spændende at se, hvordan det udarter sig. Og det kommer til at foregå på samme måde, som man ser til slutspillet, bare i den anden ende, hvor man spiller om, medaljerne, at man har nogle point med over i, hvad kan man kalde det, bundspillet. Favorit, det må vel være Gilleleje og, Søborg for at blive op. Men alt kan jo ske. Det må vi sige. Der er nok nogen, der vil det anderledes, tænker jeg. Ja, ja. Så man er jo velkommen til at kigge forbi Gilleleje. Fine lokaler, hvor man også spiller, som slutspillet gør på fire bord. Det er anderledes som en almindelig holdkamp, hvor man spiller på to bord. Ja. Og der er fri entré, tror jeg. Jeg har ikke hørt andet. Så man er velkommen til at kigge forbi Gilleleje. Og vil man ikke se nedrykningsslutspil, så kan man køre over til en af naboklubberne, nemlig i Vejby spilles der landsmesterskab i, anden division. Og det er kun lørdag.
Så der er rig mulighed for at se lidt billard på Nordsjælland i næste weekend. Og kender jeg Vejby ret, så skal der også nok blive fest i klubben på et tidspunkt efter i dag. Her vil vi nok se Thomas spille langballen og trække den røde tilbage. Yes. Ganske nydeligt. Han har fået lidt styr på det, Thomas. Er det nu, han skal lave den store serie, eventuelt lukke, altså score op til de 800 point? Så kan han jo så kun afvente, og Måle vil lave resten også. Da Thomas jo har lagt ud, så har Ole jo efterstået, hvis Thomas når 800 først. Men jeg tror lidt, at startnævnerne, de er rystet af sig, så nu er det kun det gode spil tilbage. Det håber vi. Vi er netop rundt lidt over halvdelen af distancen. 450 er nået op på nu. Han virker til at have fået styr på det nu, Thomas. Jeg tror også, Thomas han er træt af de individuelle sølvmedaljer. Som tidligere nævnt, så har han jo været i finalen 4 gange. Hvor han har, eller i 5 finaler nu, ikke? Og han har 1 guldmedalje. Men nu er det en ny chance, og det ser godt ud for Thomas. Han har kommet lidt bedre i gang nu her. Og hvis man kigger på hans... Med Mik i ansigtet virker han også til at være det, hvor han skal være rent mentalt. Godt. Ved at have et godt fokus. Han er i klokken nu. Det går, tempoet er blevet sat op. Det er et tydeligt tegn på, at han har fundet den rigtige rytme. Lige præcis. Så vi kan nok godt forvente en god serie fra Thomas' side nu her. Og det vil jo betyde, at han sætter max pres på Ole, som ikke er helt kommet i gang endnu.
Ole har jo også haft en rigtig god sæson. Det må man sige. Har vel noget, der minder om 170 aktuelt i snit nu for hele sæsonen. Ja, Thomas har, så vidt jeg husker, 190. Så han har også, haft en rigtig, rigtig, rigtig flot sæson. De har gjort det godt, de to her, vi ser her. Og det er nok også derfor, at det er de to, vi sidder og kigger på nu. At fantastisk, at man har sådan et IT-hold, der ligger mange timer i det. Ken Eriksen og Mike og Henrik Munk, de har fået optaget og leveret en masse gode billardkampe i de forskellige discipliner igennem årene. Så det skal de også have en stor tak for. Det siger jeg på vegne af hele Billard Danmark. Det er fantastisk, hvor mange der egentlig kigger med. Og det gode ved det er, at alle de der tilgængelige videoer er, at man kan gå ind og nørde lidt og studere lidt. Ja. Hvad den andre gør. For at få noget ny inspiration til deres eget spil. Helt klart noget, man kan lære noget af. Thomas skulle lige kigge, om den kampulerede med den anden hvide. Jeg tror sgu, han lukker, Brian. Jeg skulle faktisk lige til at spørge dig. Du plejer at være god til at spotte det der, når de er... Ups, der var et lille hop der for Thomas. Den var også tæt på at ramme kassejørnen. Man har slap med skrækken. Ja. Nogle gange der skal der så lidt til, om man lige har det lille skrub i spillet, men... Det er jo det. Det... Men det er også en del af spillet. Det er jo det. Man kan ikke se det på papiret, som man siger. Men vi alle sammen har det. Det ser rigtig godt ud for Thomas lige nu. Man kan sige, at Thomas er jo kommet i lukkeafstand nu, fordi han er meget godt 200 point. Og burde jo være rutineret nok til at kan lave resten. Men det er det, vi ved med Thomas, det er, at når han først får gang i hans bue der, så går det stærkt. Han tænker ikke så meget over det. Han spiller først her. Sjovt nok, så har Charlotte jo lige en lignende ball, som jeg så i. Jeg havde jo faktisk også noget lignende, sådan en i efterstød det sidste weekend. Den røde lå bare lidt længere over mod banden. Ja, passer meget godt.
Det er en lidt anden kamp, vi ser nu, Charlotte spille her. Når man lige tænker på, at hun har spillet sin livs bedste kamp og slået en dansk rekord her i semien. Ja, men det, man ser det tit efter en kanonkamp. Men det åbner jo lidt finalen, i hvert fald lige nu, som man ser på scoreboardet, der er Charlotte med 2,34 og Susanne med 188. Og vi er kun lige næsten halvvejs. Så det kan være, det er Susannes chance for at tage det hjem af, at måske Charlotte har brugt lidt af grunden. Og Thomas er kommet i gang nu i hvert fald. Det ser rimelig sikkert ud. Hvad siger du på ham? Jamen, jeg kan jo kun give det ret, Hansen. Det ser... Han har forstyr på det, og jeg sidder også med den fornemmelse der, at han godt kan gå hen og gøre det færdigt nu. Og han har også vist det i turneringen, at han har evnen til at lave de der store sager. Så. Men vi ved jo alle sammen, at der skal bare et lille puff til, eller et lille dårlig kontakt, eller... Ja, en hulkant. Et eller andet. Så står man med... Så sidder man over på stolen. Og kan kun kigge på. Og der er ikke rart at være, vel, Johnny? Nej, det er der ikke. Nej. Det er ikke så sjovt at sidde over på stolen. Det er sjovt at spille selv. Hvilken tanker tror du, der går igennem Oles hoved nu her? Han sidder derovre. Ja, men jeg tror egentlig bare, Ole, han sidder og fokuserer på, får han chance, så skal der lukkes. Men hans chance, det bliver nok efterstået. Noget kunne tyde på det i hvert fald. Nej, okay. Bare lige ved at tro, den vi går igennem med mellem kejlerne. Men... Ja, det... men, men han virker rimelig rolig, Thomas, så han tænker nok ikke, det vil gå galt. Men brumpassen har forstyrret på det, eller skal vi kalde ham den kække bi? Ja. Lige nu der er det den flittige bi. Ja. Ja, nydeligt spil. Men det har virkelig været et flot arrangement, de har lavet her i Hjørring. Rigtig gode faciliteter, og der har virkelig været service på. Han håbede på, at den lå pres, men nu kom stedet, hvor han kom ud af position. Men sådan en gavet skummer mand som ham, han bør da kunne lave den der. Spiller han rødt med, Johnny? Ja, det gør han. Ej, jo. Bravo. Godt udført. Spørgsmålet er, om han slipper lidt fra det nu. Han kigger lidt på den. Bliver der endnu et? Nej, så kiksede det for Thomas. Men en solid føring på 400 point.
Så Ole, så er det vist nu, du skal ind og bide fra dig, hvis du skal med i den her DM-finale. Man kan sige, hver gang Thomas går for bordet, så har Ole jo to chancer for uafgjort. Det er rigtigt. Og skulle han kunne jo så også bare vælge at lave de 534 nu. Det vil være det rigtige tidspunkt at gøre det på, i hvert fald. I så fald vil det jo være Oles fjerde guldmedalje i individuelt. Den store Baloo, som man også går under. Ligesom Thomas hedder Brumbassen. Spændende at se, hvordan det vil udvikle sig nu. Nu der er det Oles tur. Om han kan bide lidt fra sig. Han har i hvert fald lidt, han skal indhente. Han er små 400 bagud. Det må man sige. En ting er sikkert, det bliver... Der bliver fest i Vejby på et eller andet tidspunkt. Det er der ingen tvivl om. Men en lidt rodet finale. I forhold til, hvordan de har spillet hele sæsonen. Men der har de selvfølgelig heller ikke mødt hinanden. Nej, man ikke. De har trænet mange gange sammen, så de kender jo også hinanden sådan fra træningslokalerne. Men som tidligere lige prøvede at nævne, er det virkelig et flot arrangement, de har fået på benene i Jørgen. Nogle rigtig lækre faciliteter. I kan nok ikke se det på skærmen, men der er sådan en balkon, man kan gå op og sætte på. I så jo, hvad det, dem der sad i lokalet, men der sidder lige så mange op på balkonen hele vejen rundt, der sidder og kigger ned. Så man har viewet op fra loftet af. En dejlig udsigt. Sjovt at se billarden sådan set fra den vinkel. Næste år vil Danmarksmesterskaberne finde sted lidt længere sydpå i forhold til, hvor vi er i dag, hvor vi er i Jørgen. Næste år vil finalen foregå i Aars, som ligger lige lidt syd for Aalborg. Så en kortere køretur næste år for de 24 heldige. Der var Ole lidt usikker. Lidt
Det dyder lidt, men der skal jo bare vælge sådan en enkelt gejl, så må man fortsat. Kom så, Valby. Det plejer vist at være en anden klubnavn, der bliver nævnt der, tænker jeg. Ja, ja. Men The Man in Black is back. Det må man sige. Og det... den er da for kort, den, ikke, Johnny? Jo, det er den. Det ligner mere og mere en sejr til Thomas Brack. Han har ikke helt rigtig fået en rytme, Ole. Og med 136 igen, og mod 412, begynder det at se svært ud for Ole. Selvom han har et efterstød. Ja, 400 det er mange, der skal lave i en DM-finale. Men det kunne være sjovt for Lians skyld med en uafgjort kamp i finalen. Der skal vi nogle år tilbage for at finde en omkamp i DM-finalen. Er vi tilbage i KBK-tiden? Ja, det er vi. I 2004? Yes. Det var en kamp mod Henrik Slorup og Jan Symula, så vidt jeg husker. Ja. Og i damefinalen ser det ud, som om Charlotte er ved at få styr på sit spil. Og skabe lidt afstand til Susanne. Hun er vågnet lidt op igen. Hun havde jo også to rigtig flotte serier, eller skal man sige næsten tre gode serier i simmen. Var det 218 og 190, og så de resterende 100 stykker. Nej, det var så lidt mindre, men du ved jo bare med mig og tal, John, det er ikke godt. Mm-hmm. Men vi skal lige have en lille aftøring af ballen. Det kan man jo gøre af forskellige årsager, men det kan jo være, at man lige skal have pulsen lidt ned, eller man vil gerne have noget materiale, der er rent, så det fungerer bedst muligt. Og her ser vi Charlotte gå for bord med en serie på 138, og det bringer han jo så op på 372 cirka. Og Susanne vælger at tage en pause på 5 minutter. Og det kan man gøre, når man har rundet halvdelen af scoren i den serie, man runder halvdelen. Ja. Det valgte Ole ikke at gøre, da Thomas brændt før, men det er jo hver sin smag, hvad man føler for.
kan jo være, at han har følt, at han har siddet for længe over på stolen, og nu vil han bare i gang. Det kan man også nogle gange. At man ikke har lyst til at holde mere pause. Det har man gjort rigeligt. Men man kan jo bruge pausen på mange måder. Man kan jo håbe på, at i de der 5 minutter, de kan måske få den anden til at bryde lidt af hans rytme. Det ligner nu, at han er på vej mod de 800 point, som det kræver for at vinde guld. Jeg er meget overbevist om, at han gør sig færdig nu her. Er det... Det er jeg også rimelig overbevist om. Men som du så før, så kan det gå galt. Der kan komme lidt nærmere til sidst, når man mangler de sidste 20 point. Men det burde man jo ikke blive slået ud af. Jeg tror heller ikke, det sker i den her kamp her. Hvad skulle han gå hen og lukke den her pot her? Så vil det være en kamp, der bliver lukket i 6 indgange. Ja, faktisk den dårligste kamp for Thomas i denne her weekend. Hvor han har nået 800 i hvert fald. Spille underhåndens langballe. Han skulle lige have forlængeren på, så han kunne nå stødet. Ej, han kommer der. Fint. Lige til at strive. Ej, oh. Kunne du lige have set den her gået imellem der, var Hansen? Ej. Han slipper ikke ret godt fra den. Så kommer der vist en lille Massé. Så kan Anders Henriksen juble igen. Godt lavet, Thomas. Sådan. Så. Det var han svært godt tilfreds med. Godt stød der, Thomas. På en ja, det må man sige. Afgørende. Men det er også det, der kendetegner Thomas. Han er en dygtig teknisk spiller. Nu tror jeg lige, Thomas skal have en kunstpause for at holde fokus mod de sidste 44 point. Nu er han så langt ned, så nu er det bare et spørgsmål om en tid, så skal Ole ud i efterstød. Jeg kan simpelthen ikke se Thomas gå fra lige nu.
Det skal være en klonker eller en dårlig kontakt. Der kan sætte ham ud af position. Men det bør ikke ske nu. Vi kan sagtens sætte og forestille os en masse spøgelser, men... Ja. Men det ser godt ud i hvert fald, set med Thomas' briller. Han kan snart kalde sig dansmester. Ja, måske. Nej, jeg tror på det, Hansen. Det glipper ikke nu, det tror jeg ikke på. Selvfølgelig har Ole efterstød og sådan noget der, men det er rigtig mange point, han skulle have lavet. Ja, som Ole har spillet i finalen her, der tror jeg sgu ikke på det. Men han får i hvert fald chancen til at bevise, ja. om han kan ændre på det. Og så vil vi jo nok høre et lille jubelbrøl. Flot af Thomas. Og nu... Nu er der pres på Ole. Det er ikke bare en træningskamp. Nu skal Bjørn vågne, hvis der skal ske mere den her DM-finale. Men er flot spillet af Thomas. Og nu må vi så se, om Ole han har sat jagten ind. Var det et normalt efterstød for Ole, det der? Nej. Men han føler sig ikke sikker på bordet. Ej, hvad sker der der? Nå. Det var lige før, den havde fundet brønden der. Ja. Hold, chauffør. Jeg vil gerne med. Han lever med det, tror jeg. Ej. Det ligner faktisk mit spil fra i år, kan jeg se. Der er spillet med Ole. Nu vil vi nok se en medløbskvart for at samle tingene op. Den er brændt. Og dermed dansk mesterskab til Thomas Breik fra Vejby. Stort tillykke til ham. Og man kan jo godt sige, det er... helt velfortjent, at han lever med titlerne i år, som han har spillet i det her stævne her. Så fuldt fortjent. Stort tillykke til Thomas. Og selvfølgelig også tillykke til Ole med finalepladsen. Så kan vi jo over og speak lidt på damernes finale, som